Sådan går det, når man har kørt lastbil i 20 år. Så kan man ikke nå at bakke en trailer ind på værkstedet. Så vælter man det hele. Ej, sagde den så også, han fik ikke skabet med. Kun bordet. Jeg troede, der holdt en bil. Så tager han skabet. Johnny! Stop! Ej, sådan går det, når man har kørt lastbil i 20 år. Ja, det er ikke bare lige sådan. Pas på! Det var lige før René han døde. Ej, for helvede, mand. Velkommen til Amo.